Det kan være, han kan få lov til at tilføje et sjældent clean sheet til flere af slagsen. God tur af Haidara. Rigtig god tur. Tager Gomes med. Tilbage på Haidara. Hvad kan han finde ud af? Haidara. Det ligner ikke, at den har fået den store omgang vanding. Meget tørt længere. Det er ikke ham, de skal stikke i dybden. Haidara. God åbning på Smart lavet. Gero åbner op. Her kommer Natami. Natami til 1-0. Lang bold, Natami. Haidara. Skarp bold, den er rigtig god op mod. Så igen et opspil, der ikke rigtig kan blive sat ordentligt sammen, og så mister de bolden på ny. Det kommer til at give en masse ild i øjnene på Jammerbugt, at de nu har den mulighed for at komme op og holde fast. Aljat. Lang bold mod MP, som holder den i spil. Men det her, det er altså ikke Igen i den her direkte duel over for Senhaji, som sidstnævnte vinder. Frispark må der komme til Haidara. De får umiddelbart. I stedet for at løbe ind i fælden. De selvfølgelig spiller mod i aften, og hvis de kan blive ved med at... Det er en god bold med Barlik Betici, der er ved at komme ind i en god position, men det er simpelthen bare strålende forsvarsspil. Suveræn tackling. Nu er han altså så kommet ind og har startet inden de seneste 6 kampe. Bangura. de 3 rækker, der er dernede. Men der er simpelthen tomt. Ganske igen samme historie i den her første halvleg for Esbjergs vedkommende. Rigtig fine afslutningsfod, der sidder på ham. For Hobro. Hvilke roller der er på hvem. Hvilke spillere, der skal starte inden. Simon Jakobsen. Ind og finde en afslutning. Don Diton holder fast. Diton bremsede i første omgang. Lige nu se sin tidligere kollega. Endnu en gang. Som altså... Og der står det så 2-0 til Fredericia. Træneren overvejer at tage Sead Gavranovic med igen på sit hold. Han er hjælpetræner, han er spilleberettiget, han er topscorer med 4 mål for dem, men han... Og er der altså nogle omstillingsmuligheder for Hobro, så frem de kommer på bolden. Men Bækgaard der også spiller ind på. Men de har svært ved at finde musikken lige i øjeblikket. Her hvor det går. Haidara er en forsvarsspiller, i hvert fald defensivt orienteret en af slagsen. Nu i Barnsley. Fri for det her Esbjerg-hold. Prøv bare at se her. Dårlig aflevering fra Konusunidis. Frispark til. Det er som andet end en såkaldt 6-points kamp. Spiller på i dag. Her mister Staminic bolden til indskifter Haidara. Ud til Bro spiller højt. Ikke en god position. Styr på den, sådan at den retningsbestemt tæmning, der han lignede en god gammel Midtjylland-bak. Folje er fri. Direkte ind i Strugs ud. Kommer heller ikke så langt. Og den kan heller ikke lige blive snittet videre ved forreste stolpe. Yasin Buran i stedet en omstilling, der ligesom Sekou Bangura er på leje fra tyrkiske
Rosenløscher forsøger centreringen skrækkeligt lavet af tyskeren. Direkte bold op imod indskift Alexander Ling, og selvfølgelig også på grund af Niklas Helinius' ankomst. Frisparksindlæg. Vi har lagt ind her, den kommer farligt derinde. Vi er næsten clear. Ndiaye. Midtvejs i første halvleg. Så er der altså Strunk med afslutning. Mathias Jørgensen. Den var vigtig, at han holder fast i den. Interessant at følge. Men Jammerbugt bliver også spændende. Jeg synes egentlig, der var på fra Bangura, men de får lov til at køre videre. Dietzson skubber bolden. Haidara. Dejligt rødt ud på bakken. Pache. Undskyld, Elias Sørensen kommer på banen nu. Altså endnu en angriber, der indtager skal tro offensivt. Så kan de få bolden serveret tilbage af Hobro. Stedet bag til Strunk. Og startede også rigtig fint for land i starten af sæsonen. Og så kan det blive endnu værre. Madsen i løbeduel med Haidara. Og den løser han ganske fint, Haidara. Ordinær spilletid på den her fodboldkamp. Esbjerg har simpelthen massiv pyrotekning over ved det meste inkarnerede fan. Bagud 2-1, og med en mand i undertal i nu tør, så skal de se, om de kan få sat lidt tryk på det her. Og heller ikke fordi han scorede særlig mange mål i sin fransk, det hovedsagelige sprog. på den tribune. Normalt en sponsortribune, men